I denne video vil jeg vise, hvordan man kan få adgang til AppWriter på sin computer derhjemme. Som elev på en af Holbæk Kommunes folkeskoler har man nemlig adgang til at kunne bruge AppWriter. Det første, man skal gøre, er at sikre sig, at man har Chrome-browseren. AppWriter virker nemlig kun i denne browser. Og Chrome-browseren, den ser sådan her ud. Hvis ikke man har browseren, så kan den downloades gratis. Når man så har åbnet Chrome-browseren, så skal man klikke på den lille mand heroppe i hjørnet og på tilføj. Og på login. Her skal jeg logge ind med min skolen nu mailadresse. Det gør man ved at skrive sit Uni-login. Snabelag og så skolen.nu. Og så skal man så logge ind med Uni-login, ligesom man plejer. Så skal jeg bekræfte, at det er mig. Og jeg skal sige fortsæt her til, at min organisation administrerer denne profil. Og så skal jeg sige ja tak til at aktivere synkronisering. Den her klikker jeg lige væk. Det I så kan se, jamen det er, at AppWriter har åbnet sig heroppe, og hvis man logger ind med sit Uni-login, jamen så virker AppWriter. Så god fornøjelse med at bruge AppWriter derhjemme.